Ja, så er der fisk. Øj, et kast på langs. Hej med dig. Velkommen til endnu et afsnit af Jagten på Overspringeren. Jeg har jo været ude et par gange og fisk havørred siden sidste afsnit af Jagten på Overspringeren. Og faktisk sidste gang, da jeg var ude med Andreas fra båden, der rendte vi ind i en ordentlig havørred. Mega lang, men desværre så den farvet, så den tæller altså ikke som en overspringer. Så Jagten på Overspringeren, den fortsætter, og det gør den altså i dag. Så lad os komme i gang. Der går sådan en lille pynt rundt her, hvor der er en masse tang på. Og så kommer der en sandbanke, og så kommer der noget mørkt ud på den anden side igen. Og ved det er så lavt, som det er i dag, der kommer jeg faktisk til at starte herhen for enden, og så gå ud i selve det, der er badekarret ved normal høj vandstand, og så faktisk kaste både ud på det dybe og ind på det lave, simpelthen for at få dækket mest muligt. Jeg har startet med Vestins Sandy Inline, den helt nye 2023 wobbler, der er kommet fra Vestin. Og da jeg var ude med Andreas, der var det faktisk lige præcis den her, jeg fangede, den store. Så den sidder altså på fra sidste gang, og det er egentlig kun rigtig godt, fordi at jeg er blevet rigtig glad for den her. Og det kommer jeg til at snakke lidt mere om senere i videoen. Men nu kribler det altså for at komme i gang med fiskeriet. Så inden vi har været ud, så lad os lige tage et par kast i nærområdet, lige for at få dækket af, så vi ikke skræmmer nogen fisk her. Temperaturen var det minus 2 grader. Nu ligger den på omkring frysepunktet. Jeg skal huske på, at vandtemperaturen den er altså ikke kommet op af endnu. Det er 14 grams versionen, jeg går med af Sandy Inline. Og som I kan se, så kan man altså spænde rigtig, rigtig langsomt med den her. Og den stadig bibeholder en god gang. Så den kører jeg i hvert fald lige på med herinde over det lave badekar her. Spændt på at se, om der er nogle fisk herinde nu, hvor det er så lavvande. Men man kan jo blive overrasket, og ellers så må vi til at kaste en lille smule ud af. Måske få en 18 grammer på, så vi kan få noget distance ud og dække på den anden side af sandrevlen herude. Det er faktisk ikke tit, at man kan komme helt herud, hvor man kan nu her. Det er kun, når det er rigtig, rigtig lavvande, at man kan komme ud og gå på anden revl. Så planen nu, det er faktisk bare at komme ud på sandrevlen her. Der skulle det gerne blive en lille smule lavere. Det gør det også. Ja, se nu her. Så her der kan jeg gå og dække det tangbælte, der ligger ude i horisonten. Her det ligger 10-15 meter foran mig. Og så kan jeg også dække herinde ved det, jeg normalt plejer at fiske, når det er højvand, nemlig badekarret herinde. Så der er nemlig sådan en lille motorvej her, jeg kan gå på hele vejen henad på sandrevlen her, og faktisk få dækket til begge sider. Hammer effektivt. Og lad os se, om det ikke bliver belønnet i dag. Nu har jeg gået og fisket i en times tid, og der er ikke sket det store endnu. Det er stadig meget koldt, og man kan mærke ud på vandet, at det er virkelig koldt. Jeg håber lidt, når solen kommer, at det kan sætte lidt gang i det. I hvert fald inde i de her badekar, de dybe render herinde under land, i det der også kommer lidt højvande, at det måske kan trække nogle fisk ind. Indtil videre der er jeg gået og fisket herinde i badekaren, og lidt ud på distancen med den lille 14 gram Sandy Inline. Og jeg synes, den her 14 grams version, den hammer bare derudad og har altså en super fin gang. Men jeg kan godt tænke mig at få en lille smule mere distance på nu. Så jeg tænker egentlig, at vi skal over og kigge lidt nærmere på en 18 grams version i hvert fald. Der er flere forskellige super fede farver på de her Sandy Inline her. En, som jeg også er mega meget fan af, er denne her UV Transparent Ammo hedder den. Og ellers så har de lavet en også, der hedder Real Sand Eel, som har sådan et rigtig naturtro look. Den tror jeg altså, at vi hopper over på. Heller ingen fisk her. Videre til næste plads. Som I kan se, så er togen lettet, og der er simpelthen begyndt at komme noget mere vind. Så beklager, hvis der er en lille smule vindstøj i mikrofonen. Jeg har besluttet mig for at fiske et nyt stræk, og jeg har kørt hen, og der er noget mere gang i bølgerne nu. Det ser faktisk rigtig, rigtig lækkert ud. Men det er også ved at være frokosttid, og jeg har besluttet mig for, at i 2023, der skal der altså heller ikke gå ned på hyggen. Så der skal hygges lige nu, og jeg skal have tændt op i et lille bål her på kysten. Jeg har lige fået sådan en lille område her, hvor der er en lille smule skærmet her bagved, hvor jeg tænker, der kan godt lige være et lille bål. Og så skal vi lige have lavet en lille smule mad over bålet. Jeg tænker nogle spejlæg og har nogle baked beans med osv. Lige for at få tanket rigtig godt op på energidepoterne. Og så bagefter, så skal der igen bare kastes løs, fordi at nu blæser det op. Solen den står på, og med noget mad i skrutten, så kan det kun blive godt. Lad os komme til det.
Så har jeg altså fået lavet lidt lækkert mad. Som sagt, aldrig gå ned på hyggen. Så nu vil jeg lige få spist det her stille og roligt. Og så ud og tage et par kast bagefter. Så har jeg cirka 4 timer efterfølgende, når jeg er færdig her. Og de 4 timer, der burde man altså kunne få bare én stor fisk. Så først noget mad. Jeg har skiftet plads igen. Jeg kommer lidt omkring i dag, men det er også fordi, prøv at se, hvor lavt vandet det er. Altså, det her, det er et stort rev, der går ud. Og alt det der, I kan se dernede, det plejer altså at være dækket af vand. Og det siger lidt om, hvor lavvandet der egentlig er. Men i det, jeg lige steg ud af bilen her for 30 sekunder siden, der så jeg en fisk hoppe lige herude på spidsen af revet. Ikke en stor fisk, en målsfisk, cirka. Den var lige op og lave en lille plask. Så det giver mig lidt troen på, at der i hvert fald er nogle fisk herude. Og den var jo helt inde under land, den der, på trods af, at der er så lav vandstand. Så nu skynder jeg mig lige ud, uden at glide på de her glatte sten. Så må vi lige se nu, hvor der er så lav vandstand, om den her 18 grams sandy inline, den bliver for tung, eller hvad den gør. Fordi hvis de går helt ind i havstokken, så er det godt være, at vi skal ned på 14 grammerne igen. Men på den anden side er det jo fedt at kunne få noget distance ud af. Så jeg lister lige ud, tager et par kast her i nærområdet, og så ser om vi kan få de fisk her i tale. Kunne det være fedt? Ui, der var marsvin derude. Jeg har set marsvin, set springende fisk. Det er altså 2 mega gode tegn. Og når marsvin er så tæt på, som de er der, så er det altså typisk fordi, at der er en grund til, at de er herinde. Det har jeg altså før haft held med, og simpelthen fisk i bagvandet på marsvinene. Simpelthen når man ser en stime marsvin eller en enkelt eller en cruise forbi, at de jager, så fisk i bagvandet på dem. Fordi at tit så, altså jeg har både set, at marsvinene følger efter havørrederne, men også omvendt, at havørrederne simpelthen følger efter marsvinene, tro det eller ej. Så hvor der er marsvin, der kan der altså godt være havørreder. Der igen, der var en, nej hvad er det? Der er havørred helt inde, eller et eller andet lille fisk. Helt inde på det helt lave her. Det var som om, den nærmest sad fast. Okay, der kan jeg ikke engang fisk der. What? Hvor mærkeligt. Det område, jeg går og fisker nu her, det er sådan nogle store plateauer, der er på Langshav. Og som I nok kan både se og høre, så har vinden altså vendt. Og nu kommer den altså bare for fuld smadret overfra. Og det er faktisk sådan lidt mere nordfra, at vinden den kommer nu her. Det gør altså også, at jeg er gået ud på de her lavvandede plateauer, hvor der virkelig ikke er meget vand. Og simpelthen få fisket dem over herude. Jeg kan mærke, at der er en god strøm sådan hen over de her plateauer her. Og nogle gange, selvom det er lavvande, så kan det altså være en fordel at fiske sådan nogle rev, der går ud, eller plateauer, hvor strømmen virkelig kan få lov til at hive igennem, ligesom den gør her. Så nu giver vi det lige et skud her. Prøv at se, om der er nogen hjemme. Ja, så er der fisk. Øj, et kast på langs. Og den føles faktisk fin. Så lige med ikke at panik nu her. Nu følger den godt nok bare med. Tunge hovedrusk i hvert fald. Og det kan godt være, det er bare fordi, det er mega lang tid siden, at jeg har mærket en fisk. At den så faktisk er meget mindre. Men lad os se. Okay, ikke så stor, som jeg gerne vil have den. Overhovedet ikke så stor. Men det er en fisk. Hold kæft, hvor er jeg glad, mand. Sådan, kom her. Kammerat, fin fisk. Flot fisk. Kom her. Ja, nej. Nøj, mit hjerte, det hammer, mand. Og hvor er det fedt. Øj, den er stærk, mand. Er du tosset? Den er slet ikke færdig. Hvor godt. Jeg tror, at den sidder fint plantet lige i saksen. Men jeg tør sgu ikke at lægge sådan vanvittigt meget pres på den. Hvor godt, mand. Kom her. Ja, der. Fedt.
Ja tak. Øj, hvor fedt, mand. Et kast på langs. På en svær dag. Bum. Prøv så her. Whoopty. En lang fisk. Den er godt nok. Det kan godt være, det er en fisk, der har været oppe og gyde det her, og så er på vej ud igen, men den er jo ved at komme sig. Tak for kampen, ven. Jeg stiger stadig, det går. Hvor er det fedt, at det lykkes. Altså det her, det var ikke en overspringer. Jeg tror lidt, det er en fisk, der har været oppe på gyde og er ved at komme sig igen. Den var i hvert fald rimelig blank i det, men man kan godt fornemme, at den lidt havde det der lille smule brunlige skær, som en nedgænger nu kan have. Uanset hvad, så var det mega fedt. Jeg gik og kastede ud af, fordi det er så lav vandstand, som det er. Så tænkte, nu skal den bare derud af. Og så gik jeg altså sådan hver 6., 7. kast og tog et kast i den retning, jeg var ved at gå, altså hen ad kysten. Og så sagde det altså bum. Nu har jeg jo gået og fisket med Westins nye Sandy Inline her i dag. Og jeg synes også, det er tid til at lige give den et par ord med på vejen, fordi at jeg er faktisk oprigtigt rigtig imponeret over den. Og jeg havde egentlig været lidt tilbageholden med at komme med udtalelser omkring den til en start, før jeg havde været ude og teste den. Fordi vi har haft sindssygt mange forespørgsler på den her i løbet af, siden de annoncerede, at den ville komme. Folk har været ret op at køre over den, og det forstår jeg faktisk godt nu, hvor jeg har testet den. Nu er jeg jo som sagt gået med den her i dag, og det jeg synes, der adskiller Sandy Inline fra så mange andre Tobies imitationer, der er på markedet, det er gangen i vandet. Sandy Inline, den har sådan lidt et knæk midt på, hvor at vægten er placeret i den bagerste del af wobbleren. Hvilket også gør, at den har sådan en rigtig flot, vuggende gang i vandet. Og så kan man altså også fiske den noget langsommere end mange andre Tobies imitationer, der er på markedet. Jeg ved ikke, om man kan se det her. Men den har ligesom sådan vægten nede bagved og et lille knæk. Jeg har fisket meget med 14 grams versionen, og jeg synes 14 grams versionen, den egner sig bare super fint til fjordområder, lavvandede områder, faktisk også yderkyst, som vi står ved nu her, fordi at 14 grams versionen, jeg kan faktisk næsten kaste den lige så langt, som jeg kan med 18 grams versionen. Personligt så er jeg meget fan af det her med, at de blink og gennemløber og wobbler, jeg har i min grejæske, de skal kunne noget forskelligt. Og der kommer Sandy Inline altså ind og rammer et rigtig fint sweet spot ved siden af så mange andre Tobies gennemløber. Oj, så er der fisk! Nøj! En lille fætter kom altså her foran på revet. Ikke den største, men den kom altså bare og smækkede utrolig hårdt til Sandy Inline her, ligesom vi stod og snakkede om den. Fantastisk. Lad os få den afkrået hurtigst muligt. Og det var altså inde over et rev. Og vi står altså i dag, hvor det er ultra lavvandet. Og der kan man altså fiske Sandy Inline. Altså uden problemer ind over det lave vand. Så prøv at se her. Kammerat. Du måtte da gerne lige have været lidt større. Fin lille blankfisk. Lille grønlænder. Ud med dig igen. Det var altså det for i dag, folkens. Jeg når ikke mere og vil takke af herfra. Tak fordi du så med i den her video. Husk alt grad, det er linket nede i beskrivelsen. Så kan du hoppe ind på vores webshop og støtte os til at lave endnu flere fiskefilm. Vi ses.